Hej, i dag der skal vi ind i Fusion. Vi skal se på det nye brugerinterface, som er lavet. Det var nok et par måneder gammel, vil jeg tro. Tiden den flyver i hvert fald. Der er sket noget med måden, som de har opbygget Fusion. Derudover så er der kommet noget nyt. Der er kommet AI at flytte ind i Fusion. Men på den måde, at det er en beta-version. De kalder det ikke helt for beta, men det kan vi godt kalde det. De beder i hvert fald også brugere om at teste af og give en masse thumbs up og thumbs down, om det er noget, der kan bruges til noget. Men jeg viser et lille hurtigt eksempel på, hvad man kan bruge den til, og om det egentlig kan betale sig eller ikke kan. Om hvor langt vi er med det her AI. Gør det noget, eller gør det ikke noget? Nu starter vi Fusion op. Om lidt så bliver vi mødt med den nye brugerinterface. Så fik vi startet op i det nye brugerinterface. Her der har vi alle dine projekter at lægge. Heroppe der kan du vælge ny. Og herover der har du noget, der hedder Autodesk Assistant. Det vil den nok poppe op med som det første, når du har opdateret til den nyeste version. Den nyeste version hedder, det er den, der hedder 27.01.1.27. Det næste vi gør, det er, at vi starter et nyt projekt. Jeg trykker på Untitled projekt. Og så spørger den mig om nogle forskellige ting her. Vil du vælge et part design, assembly design eller hyper design? Part design. Hvis du forestiller dig, at du har en møtrik, det er en part, det er en del. Så har du en skrue, det er en part, det er en del. Dem kan du assemble, dem kan du sætte sammen. Altså en møtrik og en maskinskrue kan du sætte sammen, det er assembly. Du kan også vælge, som vi gjorde førhen, at lave hyperdesign. Der kan du sætte de forskellige parts sammen og lave en assembly. Uanset hvad du vælger, så kan du skifte imellem de forskellige. Du har også det, der hedder drawing. Drawing, det er en slags oversigtstegning, den du printer ud, og byggemesteren har. Du kan gå ind og lave elektronisk design, og du har også elektronisk library. Dem går vi ikke ind i de hernede. Herover kan du vælge dit unit, altså dit enhedssystem. Skal det være millimeter, centimeter, meter, inches, foot eller custom. Jeg vælger altid millimeter. Vi creater ny. Og jeg creater en ny hyper design. Godt. Jeg lukker her. Det er mine projekter. Nu har jeg en hyper design, og jeg har min assistant kørende herover. Jeg går ind og creater, og jeg creater en sketch, og den laver jeg her ovenpå. Vi går ind og laver en rektankel, og vi tager den bare fra nulpunktet, og en rektankel, bum. Højre klikker og siger OK, og siger finish sketch. Og så strækker vi den her ud, og laver simpelthen bare lige en kasse ud af det her. Bum. Det er ikke det helt vilde, vi har lavet nu. Hvis du vil ændre på den her, hvad for en type design det er, så går du ind på pinden her, hvor der står hyperdesign, og siger, jeg vil egentlig hellere have, at det skal være en part eller en assembly, og så kan du skifte mellem det der. Du kan også altid gå ind og sige, for fanden, det skulle have været i inches. Så går du ind her og skifter det til inches, eller i centimeter, eller i meter, hvad det nu er. For at vise lidt, hvad kan vi bruge det her AI til, så siger jeg, nu har jeg en kasse, jeg vil godt have lavet et hul midt på. Så jeg begynder at skrive her, den kan også dansk. Jeg vil gerne have et hul i toppen. Den kan godt finde ud af, hvad der er top og bund, altså orientering, og vi skriver det på ganske almindelig plain almindelig dansk.
hul i toppen. Det her, det har, jeg kan ikke stave. Hul i toppen. Nu har den så et problem, fordi hvad er det for et hul? Vi skal være lidt bedre til at definere det her hul. Så lad os sige, at jeg vil godt have et hul på Ø. Det er diameter på Ø 2 mm i toppen. Og det skal gå 1 mm ned mod bunden. Det er det, jeg siger til den nu, og så siger vi submit. Og så begynder den at tænke. Jeg tager det her i real time, så du kan se, hvad der sker. Den skal bruge noget flere informationer. Godt, jeg skal specificere, hvilken fladehul det skal placeres på. Jeg kan vælge en flade, eller jeg kan beskrive det øverste flade på body 1. Hvis jeg så går ind og siger, at jeg vælger den her, så siger jeg der, og så siger jeg den markerede flade skal du lave mit hul som beskrevet. Så tænker den i real time igen. Den har fundet fladen. Den har lavet et hul på 1 millimeter. Eller på Ø 2 mm og en dybde på 1 mm. Og så siger den, hullet er oprettet, og hvad resultatet er, og vi kan kigge. Vi har simpelthen det her hul. Så kan jeg gå ind og sige, jeg vil gerne have en billet på 2 mm, altså en halv lag tykkelse på det markerede hul. Så går den ind og tænker sig igen. I kan se, at det her, det tager jo noget tid, at den skal oprette små enkelte bitte ting. Men har du en lidt mere kompleks figur, så kunne det være, at det var en rigtig god idé at bruge AI til det her. Men så nogle små problemer her, det kan ikke rigtig betale sig. Men lad os nu lige prøve at sige, jeg vil gerne have chamfer på. Nu kan vi ikke se stregen her, det er lidt irriterende, men jeg har skrevet chamfer på 10 mm over alt. Her kan det måske betale sig, fordi der er mange kanter at trykke på, hvis jeg vil have en chamfer på 10 mm over alt. Men det siger den, det kan vi ikke. Det er teknisk umuligt. Okay, så lav en på 1 mm. Den tænker, den laver chamferne. Håber vi der. Mislykkes og tilføje. Prøv igen. Som vi kan se, så er det lidt hit and miss, men alligevel så fik den gjort det faktisk. Den fik lavet chamfer på alle kanterne. Så siger vi lige close til den, og så går vi op og siger undo hele vejen ned til extruden. Vi laver lige en ny extrude her. Bum. Så er vi tilbage til nulpunktet. Vi kan også gøre det her meget hurtigere selv faktisk. Jeg laver et hul. Bum. Jeg vil have et hul, hvor det vil jeg have der midt i.
Og jeg vil have referencen, ja, det er fint. Og jeg vil have hullet på, nu kan jeg ikke huske det, lad os sige det var 2 millimeter. Og hvor langt ned skal det? Det skulle 1 millimeter ned. Bum, så har vi det hul. Så vil vi have en chamfer eller en fillet. Vælger hullet, og det var 0,2. Bum. Jeg vil godt have en chamfer overalt. Jeg trykker på chamfer. Man kan vælge at gå ind og sige hver streg, men jeg kan også vælge hele fladen. Vælger jeg hele fladen, så er det meget, meget hurtigere. Og den tog vi på 1 mm. Bum. Den brokker sig over, at vi har markeret den her i forvejen, så den afmarkerer vi lige ved at holde kontrol nede. Sådan der. Bum. Så har vi simpelthen en chamfer hele vejen rundt. Vi manglede lige den ene kant der. Men I kan godt se, at i det her tilfælde, så kan det ikke betale sig at lave det med AI. Men vi kan bruge AI. Jeg ved ikke, om det her kan lade sig gøre, men lad os lige prøve noget her. Kan du finde huller i body 1? Lad os nu sige, at vi havde en masse huller eller en masse forskellige ting i en kompleks ting. Så viser den her, når man, det har vi. Vi har fundet et hul der, og den er på position 2. Vis mig den med en... Jeg ved ikke, om man kan, men vis mig med en markering. Det kan den ikke. Nå. Der er nogle ting, vi kan, og nogle ting, vi ikke kan. Men som sagt, vi har de her muligheder. Det var sådan set lidt det, jeg ville i dag. Altså, vi havde AI'en, den kan du sige close til, og du kan åbne den igen. Det er den her med de her sjove streger. Vi kunne gå ind og ændre unit her. Vi kunne gå ind og sige, om det er et hyperdesign, assembly eller en part. Det var sådan set bare det, jeg ville fortælle om. Tusind tak for i dag. Jeg håber, du fik lidt ud af videoen og hvad der er nyt her i Fusion.